Til at starte med, for at finde løsningen til ax i anden plus b plus c er lige med 0, eller anden grads polynomiet, skal vi bruge det, der hedder første kvadratsætning. Det er den, som vi har vist lige her. Det er egentlig vilkårligt, hvad for nogle enheder der er i. Vi har bare valgt p og q i det her tilfælde. Og så har vi et eksempel her til på anden grads polynomie, bare givet at a ikke er 0. Det vil vi starte med at få diskriminanten til at fremstå i overstående linje, som er den her. Og det gør vi ved at først at gange med 4a i alle enhederne, også på højre side, fordi 0 gange 4a er så 0. Dernæst lægger vi b i anden til på begge sider, som vi ser, vi har gjort her. Og dernæst trækker vi så 4a fra på begge sider. Så har vi den her. Det vi så har fået nu er formen for udregning af diskriminanten. Det kan I se her. Vi ønsker så, at leddene skal ligne første kvadratsætning. Derfor omskriver vi den til det her, og dernæst det her. Enten kan have flere løsninger, hvor vi de ligninger vi har heroppe. Hvis det er mindre end 0, er der ingen nulpunkter. Hvis det er lige med 0, er der et nulpunkt, x. Og hvis det er større end 0, er der 2 nulpunkter. Hvis det er mindre end 0, bruger vi vores sætning 2ax plus b anden er lige med 0. Det er derfor muligt, da venstre side på lighedstegn skal være i anden. Hvis det er lige med 0, som vi ser her, skal x isoleres. 2ax plus b er lige med 0. Det fandt vi frem til ved at tage kvadratroden på begge sider. Og derfor har vi så 2ax er lige med minus b, som vi så omskriver til x er lige med minus b over 2a, som vi ser heroppe. Hvis x så altså, hvis 0, hvis det er lige med 0. Så hvis d er større end 0, så siger vi både plus og minus, som vi ser her, fordi 2ax plus b både kan give negativt og positivt. Aha. Så kan vi så omskrive det til den her form. Ja, så omskriver vi det til den der form. Smart. Den. Hej. Hej.